Claus Larsen, første, øh, til tillykke med forlængelsen med, med HVB's kvinder, Du kommer til at stå i spidsen for at blive øh, en ny sæson i gensidige kvindeligaen. Øh, hvis vi lige kigger tilbage på sidste sæson, så øh, tager I 17 point ud af de sidste 24, hvis ikke jeg ikke husker helt forkert, og forbliver i rækken. Øh, det må give et, øh, et godt momentum frem til en ny sæson. Helt vildt. Altså, som jeg sagde til dig, da du intervjuede mig dagen inden sidste kamp, når klokken er 16, så kan det blive magisk, og det blev det. Uh, jeg kan stadig få kuldegys, når vi taler om det. Uh, ej, det var fantastisk. Uh, stor ros til alle spillerne, vi leverede til sidste minut. Det blev lidt for spændende, <laughs> må man sige, at vi havde to friløbere til sidst, og jeg de kæmpede som om, det spiller om VM. Men den kom hjem, og når man bliver to af i rækken, så må man bare sige, jamen, så man fortjener at komme op i kvindeligaen igen. Og så bliver det som sagt et nyt ophold i gensidig kvindeligaen, sæson nummer 2 for AOP's vedkommende. Hvordan skal I gå ind til sådan en, en ny sæson, når I tænker tilbage på, på de ting, der skete sidste sæson? Og men nu er det jo klart, at hvis man kigger på sidste sæson, nu var jeg der ikke, men øh, klart, hvis man får et point i 14 kampe, så er der noget, man skal forandre. Øh, der er ingen tvivl om, at, at, at vi møder nogle hold, øh, nogle giganter i dansk kvindefodbold. Og øh, det bliver svært, men ja, vi skal nok overraske. Men som sagt, netop det her med, at man, man egentlig uh, spillede nogle, nogle gode kampe, men man stadigvæk kun fik det her ene point. Er det noget, der stadigvæk vil kunne sidde i, i uh, kvinderne i forhold til at gå ind til en ny sæson? Helt ærligt tror jeg ikke. Punkt et er, der er kommet en masse nye spillere. Der er desværre nogle af vores dygtige spillere, der er stoppet. Uh, så er det klart, at jeg er jo også ny mand uh, som træner, og jeg tror på, at, at jeg kan gøre noget, give noget andet energi, noget andet power i forhold til, at, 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 at oplevelsen bliver tusind gange bedre. Men det er klart, at, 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 at der er nogle af de hold, vi møder, som på papiret er stærkere end os. Men igen er der kun 11 mand på, på hvert hold. Når man så kigger på det op til en ny sæson, så er der altid spillere, der, der forlader et hold, og spillere, der kommer til. Hvis man nu kigger på dem, der er forladt, ja, det er nogle lidt tunge spillere fra sidste sæson, I ja, sagt oh, jamen altså, Jeg vil sige, at vores topskoer har forladt os. <laughs> vores anfører har forladt os. Øh, og så er vi to af vores andre øh, utrolig dygtige spillere som også har startet i alle kampene. Det er jo det er klart, at der er i hvert fald der, der er fire starter, der, der er stoppet. Det er klart, det er hårdt. Øh, her er lykke til dem alle sammen. Øh, nu hørte du selv, hvad jeg sagde til Gry. Gry må godt ændre holdningen lige nu, og så tage, blive hjemme. Øh, der er der heller ikke tvivl om, at, at, at alle andre klubber, hvis de mister deres, øh, fire deres bedste spillere, deres dygtige spillere, deres topscorer, deres anfører, så vil de også tænke, at det her det bliver spændende. Men... Øh, men både direktøren og sportschefen har arbejdet på nye spillere, og jeg har også arbejdet på nye spillere. Øh, og så er jeg sikker på, at, at, at det skal nok blive sjovt. Omvendt kan man sige, så er der også love, en del spillere tilbage, jo, som, som har den her succes med, fra at, at man faktisk sikrede en, en ny uh, sæson i, i den bedste uh, liga, og så kommer der lidt nye spillere til. Uh, skal du sådan til at, at lave om på en masse, eller, eller falder de bare ind, de nye spillere? Nå, det, det er jo klart, at når man får en ny gruppe, jeg tror, der er 10 nye spillere, og der er vel 8, der er stoppet, jamen så er det klart, så skal der jo ændres noget. Nu har du selv set i dag, at, at, at så tidligt i preseason, vi normalt ikke laver opbygningsspil. Øh, men, men det bliver vi nødt til, fordi der er, der er rigtig kort tid, faktisk sommerpausen er jo den korte tid, og man kan så sige, at, at det er derfor, vi skal være rigtig flittige og, dygtige, fordi at tiden går hurtigt. I vinterpause har man trods alt tre måneder. I sommerferien er der tre uger. Så det er klart, at, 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 at vi, vi skal være rigtig dygtige til at, til at implementere det, vi gerne vil. Men der kommer ikke en paladsrevolution. Nu talte jeg om Rikken, da I vendte tilbage fra, fra sommerpausen. Han sagde, at nu skal jeg selvfølgelig også vise som sportschef, at jeg kan hente nogle dygtige spillere ind, og, og så vi kan sørge for, at vi, vi gør det godt i den her sæson, der venter. Han lovede mig faktisk, at I kom i top 6. Hvad siger træneren så men, øh, men jeg synes jo, det har, jeg har kommenteret for rækken. Jeg synes, det er godt, at man har en sportschef, der, er, der stiller mål, sætter mål, og øh, jamen, top 6, det er det, vi, vi tilstræber. Øh, og ja, men der er hentet en masse dygtige spillere, og så er det klart, at nu skal vi have det til at fungere som en enhed. Jeg gav et godt eksempel med et orkester. Hvis der er en, der spiller falsk, så lyder det dårligt, og det er det samme. Vores orkester skal også fungere på det ypperste fordi at, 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 vi bliver matchet med de bedste i Danmark, og peger er vel også top 16-20 i Europa. Så, så, vi bliver udfordret. Første alvorlig test, den kommer jo i morgen i, i, en testkamp mod Fortuna Jørgen. Hvad forventer du af sådan en kamp? Øh, jeg forventer, at vi får løbet en masse kilometer. Jeg for, for, forventer og ved, at jeg får set en masse nye spillere. Øh, nu kan du selv se, at, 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 mine spillere fik også lov til at løbe i dag. Det er stadig pre-season, det vil stadig sige, det er stadig træning. Så, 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 så jeg vil sige, at, at, at jeg vil altid gerne have gode resultater. Øh, men lige nu er det vigtigst, at vi får implementeret nogle nye spillere, og vi får løbet masser kilometer. forventer du som træner, at der bliver tilført flere spillere end dem, der er kommet? Øh, jamen, jeg, jeg er glad for den tro, jeg har. Det er da klart, hvis, hvis, man kan, hvis man kan finde spillere, der kan lave 20 mål, øh, jamen, så tror jeg, at alle klubber gerne vil have det. Men jeg vil lige sige, at øh, Benedikte, som, som vi har hentet ned i Asa, er super god. Uh, Amadine, som, som er hentet. Emilie uh, Emily er hentet. Uh, Nørgaard har gjort det super godt i træningskampene. Vi har fået Ulrike uh, fra, fra Asa, også en god kandspiller. Vi har Lundgaard, vi har Peter, der var en af vores bedste i foråret. Så, så jeg forholder mig til den trup, jeg har, og uh, glæder mig helt vildt til morgen.